altså, velkommen til den video. Jeg ved ikke, om I kan høre mig. Det er lidt en spontan måde at starte en video på. Men lige nu er vi på vej med kuffert hen til skibet, krydstogtskib. Vi skal sejle rundt i Middelhavet, hvor mit hår fucker op. Så ja, jeg ved ikke lige, om I kan høre mig. Det tror jeg nok, I kan. Men ja. Vi ses i aften, når vi er henne i skibet. Ja. Nå, jeg glemte også lige at sige, at jeg vil lave en vlog sådan alle de steder, vi sejler rundt. Og ja, vise lidt, hvor vi skal sejle hen og sådan noget. Så ja. Men i hvert fald er vi lige nu i Savona i Italien. Det er lige ved, sådan, nede ved den strand. Så vi sidder på en restaurant lige nu. Men, vi kom på skibet, og det er så luksus. Altså, vi har gået rundt, men bare sådan generelt på det. Altså, nogle gange kigger sig, og så er det sådan, oh my god. Lige nu sejler vores naboskib, hvis de den hedder Costa Fascinios, eller sådan et eller andet. De sejler for nu, ved I, men de bevæger sig. Og vores sejl burde sejle nu. Så ja. Men ja, se, det her er en vandrusvane, den der. Det ved jeg ikke, om vi har, men det skal lige op til ud. Godt, lige om lidt skal vi sejle, så vi vil op på den toppen, for at se, hvor ja, kan kigge ud, mens vi sejler, så ja. Så nu sejler vi, jeg ved ikke, om vi kan se det bevæger sig, men ja, vi sejler lige nu. Så tror også, det går langsommere. Ja, vi sejler for lige nu. Alle tjenerne sidder bare der. Restauranten åbner dem lige om lidt. Godt, lige nu vil jeg afslutte den her vlog her, fordi at, klokken er sådan kun 8:30 eller sådan noget. Men jeg vil gerne afslutte den, fordi at, ja, vi har lige spist, og jeg tænker, jeg vil bare gerne lidt hyggeligt. Så jeg afslutter den her vlog for i dag, og vi ses til at i morgen. Hej hej! Lige nu skal jeg ned og vokse ned til poolen, hvor mit kopper. Og vi, ja, vi har sovet vores overrobot, og det er mega varmt. Jeg skal op ned til poolen, og vi har fået morgenmad. Men ja. Godt, lige nu sidder vi i en bus. Vi er nede i poolen, og jeg har fået noget at spise. Og lige nu sidder vi i bussen. Og ja, vi skal på sådan en rundtur i Marseille, eller hvad hedder. I Frankrig, lige nu var vi inde i Frankrig, hvis I ikke vidste det. Det har jeg nok ikke sagt, så jeg ved ikke. Vi er i hvert fald i Frankrig lige nu. Og vi skal bare rundt og få en rundtur i bussen. Så ja.
lige her er hele byen. Hele byen er lige her. Shit, den er stor. Lige nu er vi kommet ud af bussen, og vi må gå sådan rundt her i Marseille, eller hvad den hedder, i en time og 20 minutter, og går vi lige over vejen her. Og vi kan bare gå rundt og købe, vi skal i hvert fald på café nu, og få is eller kaffe. Oh shit, mand. Eller få noget koldt at drikke. Jeg kommer ind i butikken, og lige nu skal vi bare lige have noget at drikke, ja. Og vi står bare lige her. Se så pludselig. Her sammen laver jeg bare en lille opdatering. Lige nu sidder jeg i buffé. Jeg har lige fået is. Ja. Og noget drik. Så ja, det var en opdatering. Hej sammen, lige en opdatering. Lige nu er jeg så lige på allerbosten. Ja, bare lige optagen. Lige nu har vi haft fået aftensmad, og jeg skal lige tage med desserten. Men det var en lille optagen, at vi er gammel for aftensmad. Se senere. Okay, jeg laver hele tiden den anden lyd der. Jeg ved ikke hvorfor. Weird. Nå, vi ser jo lidt senere. Lige nu sidder vi i en bus. Vi skal igen på sådan en tur, og lige nu er vi i Barcelona. Vi er lige kommet til Barcelona. Det er vores skib der, men vi er lige kommet til Barcelona. Så ja, der skal vi bare rundt og igen få en tur.
Den tur, den er lidt kortere end den anden. Så ja. Men ja, det var bare en lille opdatering. Vi ses senere. Sammen! Hej sammen. Hej. Det var sådan lidt trist lige nu, for jeg var afsluttet med vlog. Og jeg ved ikke, om jeg laver flere vlogs for resten af turen. Fordi vi skal til Mallorca i 2 dage. Rom, et eller andet Sicilien. Ja, det tror jeg vist er det. Rom, Sicilien og... Ja, det tror jeg vist er det. Og så skal vi ikke mere, men... ja, men jeg ved ikke, om jeg laver flere vlogs, men det ser jeg. Så jeg laver en mere, eller 2 mere. Altså, jeg ved ikke, om jeg kan lave 4, hvis det er sådan for meget. Men nu ser vi lige. Ja, jeg håber virkelig med den her vlog, og min anden vlog, som jeg lavede. Og I var helst, det var godt. Og ikke skrive nogen hate-kommentarer, eller. Men prøv at holde et kommentar, der lavede positivt, fordi det gør mig super glad. Men jeg håber virkelig med part 1, og den her part 2. Og I må have det super duper, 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 duper,